Og vi er nu begyndt på sandslåningskonkurrence, og vi har indtil 90 sekunder i 3, så skal vi være færdige. Og vi spørger første deltager, hvordan det går. Hvordan går det, Luna? Hold da kæft, det er en fed aktivitet, vi har fundet på her. De er færdige i ring. Vi spørger hende lige her igen, det kan være, hun har sammen så fundet på nogle udmærkede ord og udveksle med os. De er allerede færdige lige om lidt med det der sandslot. Ja. Ja. Direkte. Jeg kan ikke se det. Kongens nye klæder måske. Vi er nu på Teamsonglejers afdeling for sandslot. Og vi er taget til Hawaii. Ned til sandslot. Og jeg beklager fejlen med at have sagt Hawaii. Men det ligger lidt op ad hinanden. Men i Dubai har de klart mere sand. Og derfor bygger vi selvfølgelig sandslot på Teamsonglejr 2008 i Dubai. Fordi kun det bedste er godt nok. Så har jeg været heldig at fange vores travle hyggepianist til her på Dubai. Vi spiller overall, som man siger, ud over verden. Hvordan går det? Jeg vil sige, at det går fuldstændig fantastisk. I mine ører, der spiller du så klart. Der er ingen mislyd overhovedet. Det er fantastisk. Hvordan synes du, humøret det kører, når du spiller? Jeg bliver bare så glad, fordi jeg føler bare, at jeg får sådan en opbakning fra folk, når det er, at de spiller. Så bliver jeg bare så glad inde i mit hjerte. Music, transportable, kommer overalt, også i Dubai. Ja. Farvel. Vi er stadig i Dubai med det bedste sand og det bedste vand fra Vesterhavet. Man kan selvfølgelig se over til Danmark herfra, hvis kameramanden han zoomer ind henover derovre. Kan du se det? Men det er der i hvert fald. Altså, det er jo ikke det rigtige Danmark. Det er Danmark i Dubai, for dernede der pumper man jo sand op og laver sådan nogle kolonier, der ligner verden. De er selvfølgelig ikke i samme format. Det er jo mindre. Og meget firkantet er det bygget, hvis vi lige kigger lidt på det. Det ligner mest en gårdsplads. Vi spørger pigen i gul. Hvordan går det med at bygge sandslot? Det går helt fint. Er det den der, det er sandslottet? Kameramand, vi drejer lige det. Det ligner da bare en knold sand. Nej, det er en pyramide. En såkaldt pyramide. Ikke lært til latterkursus, du ikke må pege. Kan du grine uden lyd? Kan vi få en demo? Langt tilbage. Prøv lige en gang til. Kameramanden var ikke klar. Vi takker.